Per, tillykke med titlen. Yes, tak. Mere guld til Brøndby. Ja. Kan I have mere hjemme i klubhuset? Jeg har skrevet masser af plads. Det er et kæmpe klubhus, vi har. For jubel, selvfølgelig blandt Brøndby-spillerne i dag på Vejle Stadion. Og endnu en understregning af, at Brøndby i øjeblikket er Danmarks suverænt bedste hold på kvindesiden. Good time, I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time.